rigtig hjertelig velkommen til Kassem Karma her. Jeg håber jeg også, at den er lige så fantastisk som min. For hvorfor skulle den ikke gøre det? Vi er tilbage igen her til Jurassic World. Vi er i gang med afsnit nummer 3. Jeg tænkte, vi skulle lige starte ud med den her, fordi vi har rent faktisk mission completed a mission at Commercial Park. Så vi har også fået sikret os thumbs up fra vores entertainment division. Og vi har fået et eller andet Draco Rex now available og 1 million bobs lige nede i lommen. Så nu har vi faktisk 3 millioner, vi kan lege med. Så nu handler det vel i teorien om at lige at få... Jeg tænker, vi skal stadigvæk have banket de her lidt op. Sådan så vi... det var ikke den her. Mission complete. Så jeg tænker, vi skulle måske prøve at tage den her, og så acceptere den. Start. Den mission. Ja, lige rådet, George. The animals in the various facilities are constantly probing for weaknesses in our security systems. They're smarter and more devious than people give them credit for. But I refuse to underestimate their capabilities. Okay. That's why I'm always testing and evaluating our security protocols and barriers. And this is where you come in. Super. I've got to give this guy Lambert his due. He actually sees these animals as both opportunity and threat. Det gør jeg vel i teorien også. Altså, der er masser af muligheder for... I'm gonna need you to extract enough DNA from fossils to incubate and hatch a dinosaur. This is the first phase of this mission. Carry on. Lige over, George, det gør vi. Okay, next you'll need to incubate the animal in a Hammond Creation Laboratory before releasing and housing it in an enclosure. You'll also want to make sure we've got an ACU presence on this island. ACU Center, okay. We've some work you might be interested in. Okay. Det prøver vi lige at kigge på. Det kan jo være, vi kan finde ud af det. Men nu er vi i hvert fald i gang med den første expedition map. Nå, vi har fået åbnet op for nogle flere. Draco Rex og Triceratops. Okay, så er der simpelthen kommet nogle flere. Det var den der var en... Sådan en rød trekant for. Jeg tænker, vi flyver lige ud og henter noget mere af det der Edomonosaurus ting der. Og så tænker jeg, at vi går ind i vores research center, og så siger vi reload speed ved hernede. ACU reload speed. Reforce den. Tak. Det er i hvert fald den første del. Og så skal vi have sådan et ACU center. Okay, jeg ved ikke, hvad et ACU center det er, men det bygger vi da bare. Operations, Ranger Station, ACU center. Godt, den kan vel godt blive placeret hernede, garanteret. Den bygger vi, hvis vi lige drejer den anden vej. Sådan her, det må vi hellere få op at køre. Inden vi releaser sådan en der mere. Selvom vi jo allerede har nogen. De der Edomundusosauser der. Sådan så den også, har den også en path. Er vi løbet tør for strøm igen nu? Kan vi upgrade de her efterhånden? Ikke rigtigt. Crap. Skal vi godt nok til at bygge en ny en af dem? Kan vi ikke få lov til... Måske building items. Ikke herinde under... building upgrades. Power upgrade. Tag sådan en der også. Fire minutter. Super fedt. Vi vil ikke rigtig gøre noget, så længe vi kan noget strøm, jo. Nu håber jeg ikke, at den stikker af. Der er ikke strøm i hegn herovre. Crap. Det er nok ikke så hensigtsmæssigt. Hvad fik vi her? En helikopter? Pilot helikopter? Woo! Mellemrum to take off. Q-E. Moving accordingly.
Ej, vi må hellere lade være med at skyde den. Sejt, vi kan også flyve vores egen helikopter. Ikke rigtig noget endnu. Kommer den snart herovre. Kom nu. New fossils. Hvad har vi? Vi har extract. Extract. Og selv. Og view expedition map. Vi flyver derover. Vi skal over og se, om vi kan få sådan en Dragus. Et eller andet ting. Er du ved at være færdig med at undersøge noget herinde? Kom nu. 3 minutter mere. Ja, bare når du har tid. Bare når du har tid. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker, hvis at vi tranker den der. Hvis den finder ud af, at der ikke er strøm i hegn. Men så længe den opfører sig pænt, så tror jeg, at det er okay. Vores egen helikopter. Super fedt. Kunne vi eventuelt... kunne du eventuelt til at blive færdig? Det kunne være rigtig fint. Jeg håber, det er det rigtige, vi researcher forresten. Power upgrades. Jeg håber vi lidt. Og den, og den får vi maintain use upkeep cost recording power stations. Det kunne måske godt være, det er måske ikke så meget den improve output 1.0. Det kan være, at det var den, der vi skulle have taget i stedet for. ...131.000 jern lige i øjeblikket. Super fedt. Vent lige lidt. De der et monosaurer her. Og de vil gerne være lidt flere i... hvordan ser du indtaget til population? Det er okay. De vil faktisk godt være lidt flere. Hvad med vores strusser her? Hvordan har de det? De har det også okay. Der er ikke alt for mange herinde. Hvad med vores triceratopser? De kunne faktisk også godt tænke sig, at der var måske lige en mere herinde. Jeg synes, det er lidt fedt det der med at have i flere i pakker og sådan noget. Den der, kan vi modify den jeans på en eller anden måde? Skal vi prøve at se, om vi kunne give den et andet skin? Det kunne vi ikke rigtigt. Har vi andet, vi kunne give den? Resilience. Robust distinctives. Apply gene. Lifespan. Cardio strains and immune response. Check. Det kunne godt være, at vi måske skulle lade være med at lege alt for meget med de der gen der. Men vi har selvfølgelig også alle de der success rates ting der på. Så vi prøver lige. Hvad fik vi så? Så fik vi en Dracostrix Amber. Og mere Dracostrix. Det tager vi også gerne. Blev du færdig med research forresten? Du var den forkerte igen. Og den der. Hvor var det så hen? Jo, det var der herinde under. Den er færdig med den der. 3 minutter. Hvad sker der? Kan vi upgrade den her? Upgrade. Det var ikke nok. Hvad med den herovre? Sådan der. Så må vi lige vente. Så håber vi lige om lidt, at der kommer noget mere. Der var mere af det der Dracostrix.
ting der. Jeg vil godt lige have det der strøm op at køre, inden vi gør noget. Får man ikke en besked om, når den er 2 minutter. Det kunne godt være, at vi skulle overveje også at få puttet noget mere på de der andre. Nogle der. Har vi andre ting, vi ligesom kunne research? Vi har de der tre hernede her. Dem, jeg ved ikke lige, om det er nødvendigt. Cosmic skills og alt muligt andet ligger. Der er ikke noget herovre, vi kunne research. Ikke flere bygninger. Så det er faktisk kun hernede, vi ligesom har noget, vi kan gå efter. Sådan lige umiddelbart. Der har vi heroppe en database, og der er masser af nye. Og nu begynder det også at regne. Det er bare super fedt. Vi lukker ikke noget ud, før at vi er færdige med det der. Det er jeg lidt træt af. Jeg havde ikke lige set det der strøm der research. 1 minut mere. Og når den så er færdig, så tror jeg, vi tager nogle af de andre herover og kaster os over dem. Jeg tænker, det der med at få researchet og opdateret sine ting hele tiden, det tror jeg faktisk, det er ret fornuftigt i forhold til ens park og sådan nogle ting og sager. Jeg tror også, det er rimelig okay i forhold til de andre ting og sager. Havde vi eventuelt noget herover, vi kunne kigge efter contracts? Request new contracts. Hvad har du eventuelt til mig? We can always use a few more resources. Accepter. Det havde vi jo alligevel forestillet os, at vi ville gå i gang med at gøre lige om lidt. Less than 1 minute. Accuracy check. Den tager vi bagefter. Den koster 100.000, og så får vi alligevel en bitte chat penge ind på vores konto. Det tænker jeg alligevel, det er rimelig okay. Det kan jeg godt lige klare at leve med. Vi kan rent faktisk køre frem og tilbage igennem de her. Nå, go to fossils. Super, der var endnu mere Dracorex ting her. Super fint. Security isn't always clean or easy, but it is always necessary. So look this contract over. Det prøver vi lige at finde. Yes, det gør vi. Blev du færdig med research nu? Det gjorde det, og så var det den der accuracy ting her. Den tager vi bare. Kan vi så eventuelt få noget mere strøm nu? Det kan godt være, at vi desværre bliver nødt til. Det var ikke den. Det var den der. Det kunne godt være, at vi alligevel bliver nødt til at. Sådan. Så er vi strøm på hele pivfisen igen, har vi ikke? Så er der strøm over det hele. Så kan vi godt release den her. Så releaser vi den her. Et Mundosaurus ting igen. Så er der alligevel også 3 stykker af de her. Jeg synes, vi kan ikke få noget andet skin til den, sådan, så det er bare den samme, vi har hele tiden. Men jeg. Men det må komme. Det må komme. Jeg tror nemlig nok, vi kan få sådan nogle andre farver og skins på den alle sammen, sådan mere eller mindre. Right. This next bit is gonna sound a little crazy because frankly, it is. But we are gonna encourage one of the dinosaurs to breach our containment grid. We'll then react and see if our procedures and personnel are up to the challenge. Yes. So at this point I'd like to take back everything I just said about this guy. Det umiddelbart lyder det ikke specielt fornuftigt. Åben. The ACU, or Asset Containment Unit, should be your first port of call to bring down a rampaging dinosaur. Okay, så skal vi have fat på vores helikopter, tænker jeg.
We have our runner. Time to tag him and bag him. We're using less than lethal, but remember, that dinosaur doesn't know this is just supposed to be a drill. So watch your back. While I understand the need to keep our security as sharp as possible, this is not the way I would go about doing it. You have a problem with how we keep you safe, Doctor. I'm happy to discuss it at a later time. Hey, we have our hands full. Whoa. Put new trinket, man. Hey, hello. Ja, dangerous to guest, tror jeg der er på. Okay. Hvad så nu? You'll need to call in the offshore transport team to safely move this dinosaur back to its enclosure. Yeah. Destinations. Asset collection request received. T. Okay. Hvad er det, de sender ned? Så sender de sådan en metalgummibåd ned til dem, eller hvad? Jeg kan da godt forstå, at de føler sig unsafe, da vi lige har lukket dinosaurus ud i hovedet på dem. Det var måske ikke det smarteste at gøre, hvis jeg skal være helt ærlig. Mission complete, security protocol, 1 million. Okay, stop defense station is now available. And that's the job finished, true and square. Look, the thing is, we're still learning where our boundaries are when it comes to keeping these animals under control. God knows they're working out ways to exploit our weaknesses. Guess we'll find out who gets to the limits of our abilities first, us or them. Ever vigilant. That's always been the challenge of the Jurassic Industrial Complex. Uh-huh. Exploitation versus security. The immense potential for profit and for violence. Ja, jeg tænker alligevel, at vi har vi nu noget, der er sygt? Der prøver vi lige. Ranger stations, upgrade, accuracy, bye. You've done some impressive work, and I thought I was the only competent one around here. Super. Ripped secret to deluxe, okay. Cool, nok.
Kan vi upgrade den her også? Men der var meget strøm, at vi indtaget ved at være på. Unused power 0. Super fedt. Den her. Den her. De var alle sammen færdige. Den der. Ratings. Okay, capacity. Okay, velfærd. Hvad mangler de? Operations, hotel, shelters, protection. Dem har vi ikke rigtig noget af. Det kunne godt være, at vi skulle prøve at bygge et shelter. Måske lige umiddelbart. Har vi noget andet research, vi kunne lave måske? New buildings. Ikke lige umiddelbart. Hvorfor står der så, at der er new? Vi har flere af de der fossils. Den vil vi gerne prøve at undersøge. Operations Science Center. Storm detectors. Okay. Det ved jeg ikke lige, hvad for nogen vi skal bruge. Hvad har vi ellers? Vi kan bygge et hotel. Vi sender lige sådan en her sted. Expedition. Strosimundus. Se, et eller andet. Den der. Hvad har vi herovre? Det ved jeg ikke, hvad det er. Vi tager sådan en, der er mere. Facility rating. Kan vi vide, hvad har vi? Vi har shopping fun rating, drinking rating, food visibility. Okay, er der nogle steder, hvor vi måske skulle have bygget noget view management? Food? Low demand, low demand, low demand. What about drinking? Det virker som om, vi sådan rimelig godt dækker ind med hensyn til både mad og drikke og sådan nogle ting og sager her. Shopping. Fun. Transport. Det er der ikke rigtig noget af, hov. Bag. Sådan, det virker mere korrekt. Ja. Det kunne godt være, hvis vi skulle overveje sådan et security shelter. Den havde vi ikke rigtig nogen af. Hvor fandt vi dem henne af? Den der havde vi. Emergency shelter. Sådan til hvis nu, at vi har nogen, der stikker af. Så er det måske meget fornuftigt, at vi lige har et sted, hvor de kan stikke ind. Lukke ind i. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt med et security shelter, men nu laver vi i hvert fald et eller andet her. Sådan. Så har vi flere fossiler. Der var mere af det der Dracus noget her. There's a new contract that I want you to consider. Okay, accepterer. Selv. We need to keep looking for other dinosaurs we may be able to domesticate. Well, more accurately, put on the road to domestication. The way we'll be able to control them is by letting them control themselves. Their natural hierarchy.
That means we need more samples. This expedition can help. Okay. Kind of warriors. That's a job well done. Det visste jeg nemlig godt. Without exceptional security, nothing else here would be possible. That's our mandate. And on Islamat and Seros, you're showing the rest of us how it's done. You're deserving of this reward. Thank you. Cool nok. Det kan være, at vi lige skulle overveje lige at få lidt mere af det der. Hvad var det, vi snakkede om? Vi snakkede om, at herinde havde vi et Triceratops. Der må godt være lidt mere. Der vil faktisk godt have en Triceratops mere. Hvad med de der Udomundutter der? Udomundosaurus. Død dinosaurus! And now we reach the inevitable. Life begets death. Nej. But here's the question that you gotta ask yourself. Was this avoidable? The answer? Of course not. Death is always coming. But could you have delayed it? Well, that's maybe another story. Så trykker vi på T, og så kan vi tage den der, og så kan vi... Vi må hellere flytte den. Heading to collect the asset. Ej, død den bare. Der var blevet gammel. Nå, det kan være, at vi skal prøve at udklikke en ny Strodomundus. Så. Det har vi allerede applied. Det har vi også applied. Resilience. Applied Gene. Incubate. Sådan der, så kommer der lige lidt flere af de der. Og så har vi noget nyt. Vi har sikkert noget nyt research, vi godt kunne gøre efter. Og vi har 6 millioner penge, mand. Ja. Åh, det er fordi, vi har fået den, og den fik vi. Det er også rigtigt. Vi har ikke rigtig nogen nye genes. Nice work on that expedition contract. Hopefully what you brought back doesn't end up as another thorn in our side. Det håber jeg da heller ikke. New Fossiles. It's the one thing we can't control and have to accept about these creatures. Some of them have the instinct to kill. Er det fint? Skin toughness reward. Jeg synes det er fedt nok at vi får godt have lidt mere godt have lidt mere Dracus inden at vi releaser den. Release. Den har vi set så mange gange efterhånden. Og release. Sådan, så kommer de bare stille og roligt. Og så begyndte det så at regne igen. Det er super fint. Det så ikke ud som om, at den der, den rigtig hjælp på vores facility ting. Facility, shelter, quest injuries. Det kan godt være, at det er hotellet, vi rent faktisk skal have fat på. Og Ranger Station, det får vi ved R. Cool nok, og T for den der. Så sejt. Hvad var det, jeg tænkte på? Hvad var det, jeg tænkte på? Hvad var det, jeg tænkte på? Jo, hotel. Vi kunne måske godt bygge et hotel her.
Hotel. Sådan der, så har vi lige bygget os et hotel. Er den connected? Det tror jeg måske ikke helt, den er. Og så skal vi lige have lavet lidt power. Det kunne godt være, at vi lige skulle overveje en power station mere. Det var nok lidt træls, at vi har en power station lige der, og så skal vi bygge en mere hernede også. Men det gør nok ikke så meget. Hvis vi har et mere. Sådan, er vi godt nok, og der var plus 9 i den der. Og så har vi en der over os. Okay, der er altså rimelig meget strøm tilbage den view for sig altså. Der var endnu mere af det der Dracus noget der. De giver faktisk ret godt de der dimse der, man ikke rigtig kan bruge til noget. Så det er ikke så ringe endda, faktisk. Nu er vi på 4,3. Super. Vores drinking rating er lige faldet. Fedt. Okay, så vi skal have os noget drinking noget hernede. Guest. Den giver food, drink and fun. Og den kan lige præcis være der. Super. Incubate. Nu er den på 61. Entirely sure about this one, but you proved me wrong. Okay.
Der er sådan der. Vi sender den der afsted igen. Vi har en gul en der. Strutomundus, ja, flyver du bare afsted efter den. Jeg tænker, der kan ikke være ret meget tilbage med hensyn til Strutomunduser. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det kunne godt være, at vi skulle prøve nogle af de her Defense Resilience. Vi tager bare den der. Intuitive Learning. Selvom jeg tænker, at Intuitive Learning er nok ikke det fedeste at putte på for eksempel en kødæder. Nå, kan vi få os nogle nye, kontrakter, måske view contracts? Hvad med dem der? Hvad kan vi få til dig? You've done good work in the past. That's why I know you are perfect for this contract. Ja. Det vidste jeg nemlig godt. Tourists love their photos. It's a way to prove to the folks back home that yes, they did indeed see dinosaurs. This division has photo needs as well. Whoa. Det er meget fedt, der begynder at være mange mennesker her, okay. Der er lidt snævert her rundt omkring, der var vores shelter. Take a photo. Men det var ikke helt nok. Wow. Great shot, kid. I was one in a million. Okay. Eating from Edomundus, Edomundus, multiplied dinosaurs. Yeah. You got some skills behind the lens. I hear those photographs you took were excellent, so you can call that contract complete. Mang tak. Control retaken. No, forkert knap. I know you've handled work like this in the past, so this contract should be right up your alley. Ja, fint. Det gør vi. Hvad fik vi med hjem her? View. Extract DNA. Extract DNA. Jeg tænker, når vi kommer på 100%, så er det ikke så ringe endda. Vi sender den der afsted igen. View Expedition Map. Så tager den der. Så har vi den her. Release Dinosaur. Åh, den er der nu, så... Den der sød, den der. Draco Rex. All hail the Dragon King, the Draco Rex. Sounds so intimidating, but it's just a plant eater. However, just in case they do rule the earth again, don't tell them I said that. Den vil gerne være nogle flere. Islands. Vi har låst den næste ø op. Cool nok. Yes, Site C, more commonly known as Isla Muerta.
Jeg tror, vi venter lidt til en næste video med at flyve til Island Muerta. Og så bliver vi lige lidt længere her på... Fitting. Humorous, even. Ja, det tænker jeg sgu nok, du vil sige. Jeg tænker, vi bliver lige lidt på... vi stager lige her. Vi har en, der er syg, så skal vi have fat på R, og så trykker vi på Alpha Team, Add Task, og den der. Afsted med dig. Og så bliver vi lige nødt til lige at gå herind, og så siger vi Incubate, og så siger vi Incubate en mere af dem der. Og Incubate, Modified Genes, havde vi skiftet farve på den? Det tror jeg, vi havde. Så tager vi lige den der Apply Gene, sådan der, og så siger vi Incubate. Sådan. Og kommer de resten der. Nej. Discharge. Incubate. Incubate. Sådan. Afsted med dig. Det var godt. Er der andet, vi skal have researched herovre? View research. Medical, der er ikke så meget andet, vi kan have research herovre. Vi har ikke nogen fossiler. New items. Måske godt være, at vi kunne få et ekstra team. Måske, hvad ved jeg. Hvad siger den så her? Den er stor. 11 dinosaurer. Og Thanatiki, Combat Infantry, Welfare Penalty, Variety Penalty. Super. Great Inreach Non-Operation Hotels, Shopping Gathering. Det er altså ikke helt okay endnu. Godt. Og så kan vi release. Så kommer der endnu en af de her. Den havde så et andet skin end den anden. Tror jeg nok. Det var, den her havde vi snakket et andet skin. Den er cool. De er altså cool. Sådan der. Og så skal vi bare lige have lavet en mere. New fossils. Extract. Extract. Og selv. New expeditions. Er der nogen, hvor vi ikke rigtig har været? Vi har ikke, jeg tror faktisk ikke rigtig. Den der har ikke taget nogen af endnu. I stedet med dig. Incubator lige en mere, så er vi oppe på 4 af dem nemlig. Så står de lige her og socializer. Hvad står der her? Hvad står der? De vil faktisk gerne være 2 til 8, og en ideel gruppe er 2 til 12. Det var meget cool. Population, den er, det er ikke så godt. Det var ikke så godt. Hvor mange Strosomunduser har vi? Der er faktisk ved at være lidt for mange herinde, så åbenbart. Det er ikke så godt. Den har én stjerne. Den har 2 stjerner. Draco har 1,5 stjerne. Så. Ja, vi venter lige med at release den til, der eventuelt noget andet, noget der dør. Tænker jeg. The security division owes you one. Ja, det kan du dele bank tro, ikke? That research you've been working on has led to a thing that could prove useful.
Okay. Fordi den er unlocket, og den er næsten unlocket, og den her, der mangler altså lige noget endnu. Dammit. Loyalty bonus, den er så nede på 0. My advice, take this contract. Accepter. 0% storm coverage is... Så. Altså umiddelbart vil jeg sige, så tror jeg faktisk godt, man kan bygge meget, meget mere på det her kort. Men anyways, det virker som om, at vi også er ved at være der, hvor at vi måske skulle overveje at flytte os til den næste ø. Og det tænker jeg, det ville være smartest at starte op på den næste ø i en ny video. Så hvis I rigtig godt kunne lide det, I så i dag, så kan I jo vise det super, super, super nemt. Ved at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet andet, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Hvis I er sprit nye her til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydt det så meget, så I skulle få lyst til at smide videoen her et like. Jeg håber, I har nydt det så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Så er I nemlig, og hvis I trykker på klokken lige ved siden af, så er I sikre på, at I får de næste opdateringer fra min side af, hvor at I vil kunne følge med i meget, meget mere her fra Jurassic World. Mit navn, det er Kasim Karma. Kan I have en fortsat rigtig, rigtig, rigtig god dag. Pas godt på hinanden og på jer selv. Vi ses.